Nå, men vi er tilbage, og nu skal vi ind på et museum. Håber, I glæder jer, fordi at I kan jo også komme med, fordi at det er jo, ja, I kigger jo med, så I kommer jo også ind, hvor vi går ind, ja, lige meget. Men vi har lige også med, som vi har haft i de sidste fire, var det fire, vi har lavet? Ja, tror jeg. Fem faktisk. Men jeg har ikke talt. Ja, der er et tårn her, bukket af sten og træ. Lad os kigge ind. Ej, hvor sjovt. Der er bordtennisbolde. Ja, vi er i gang med at dokumentere vores liv. Det er kun på YouTube, alt sammen. Ja, jo. Sig hej, far. Jeg har sagt hej. Jeg skulle ikke sige hej med en gang. Hej. Hej, Sandra. Jeg skal sige hej, far. Hej, Rikke. Hej, Silas. Nå, men nu går vi så ind i museumet. Ikke også, Elias? Det bliver spændende. Det er det, der står. Det er de ringede. Så det bliver rigtig spændende. Og det er min lillebror. Ret irriterende nogle gange. Skal du? Lige så snart vi har betalt, ikke? Nå, men så nu er vi inde i museumet. Luciana, selvportræt af Luciana. Jeg troede, du skulle forestille Michael Jackson, men man kan tage fejl. Har du husket, du har været her, siger jeg? Ja, jeg har været en gang. To gange. Og så lidt ikke mere. Ja, det er så mig, der hedder Silas, og det der, det er Elias. Massiv. Og det er min lillebror, Thijs. Shhh. Shhh. Hvad så? Og Lisa skulle ikke med i år. Nej, hun prøver godt at få det til at passe, men det var noget med, at det var... Ja, jeg har Jacks dag. Det var meget vildt. Har I ikke rigtig tålmodighed til det? Nej. I vender tilbage, når vi er nået ind i museumet. Hej, hej.